Velkommen til Vindbrands kunder. Nu har vi Mads Wiersum med. Velkommen til Mads. Mange tak. Mads, du har via gennem så mange ting i din karriere. Mange skærer. Hvordan har det været for dig? Jamen, det har jo været sådan lidt op og ned. Jeg har i hvert fald haft en rigtig lang skade, som du snakker om før. Men generelt har det været sådan lidt op og ned. Som ungdomsspiller i Midtjylland gik det super godt. Da jeg så blev senior, var det et lille dyk ned, og så har der været sådan en bump på vejen. Og nu håber jeg jo på, at det begynder at gå fremad. Det ligner det lige nu, men sådan er fodbold. Det er op og ned hele tiden, og det skal man lære af. Men ja... Man håber altid på det bedste, men man skal forvente, at der altid vil komme nogle dårlige perioder. Og det er jo svært at takle, men man skal prøve at gøre det. Men nu har du 7 mål i Superligaen. Du er faktisk en af dine varme spillere i Superligaen nu. Og Hobro også ligger rigtig godt på tabellen. Hvordan har du det med det, som det går for dig nu? Jamen, det er jo dejligt. Nu snakkede vi før om, at der har været nogle små op- og nedture. Det her det er bestemt en af opturene, og det går virkelig godt for både for mig selv, men også for holdet. Og jeg tror, grunden til, at det går rigtig godt for holdet, eller for mig, det er, fordi at jeg spiller på et hold, der virkelig arbejder for hinanden. Et hold, der virkelig, altså, man vil gå igennem ild og vand for hver en spiller, der er med omkring holdet. Så jeg har virkelig lært meget ved at være her i Hobro, og jeg håber, at alt det hårde arbejde, jeg har arbejdet for, ja, siden man var rigtig ung, det kan man bære lidt frugt af nu. Men ja, man skal hele tiden kigge fremad, og man er ikke bedre end sin sidste præstation, som man siger. Så nu kan det godt være, at jeg har scoret 7 mål, men jeg ser hele tiden fremad, og der er hele tiden nogle ting, du kan gøre bedre. Så ja, det må vi kigge fremad til kampen mod fredag, og håber, at ja, både jeg selv og holdet kan blive ved. Som du siger, at du kan frem med kampen på fredag. Det er din gamle hold og gamle holdkammerat, som kommer her. Hvordan synes du, at kampen det bliver? Jamen, jeg glæder mig først og fremmest. Det bliver fedt at møde en klub, hvor man har selv har været en del af i 7 år. Og ja, jeg har brugt hele mit ungdomsliv i Midtjylland, og ja, havde nærmest et helt liv i IKAST i en del år, så jeg glæder mig selvfølgelig utrolig meget til at møde alle de andre. Jeg kender jo hele holdet. Mange af dem er nogle gode venner, jeg har haft igennem mange år, men jeg håber godt nok, vi kan få 3 point. Jeg vil elske at slå Midtjylland. Så nu må vi se. Vi ved, det bliver en utrolig svær opgave, i det de har et fantastisk hold og nogle af ligaens allerbedste spillere, men vi har et sammenhold, der kan gøre rigtig meget, og herude på DS Arena, der kan alting ske, og det håber vi igen sker på fredag. Tror du, det bliver til mål for din side? Det håber jeg. Det vil være super fedt, men først fokuserer jeg på, at vi bare vinder, og så må man tage egen præstation efter. Men helt sikkert, at jeg vil da elske at score mod Midtjylland, så... Men nu må vi se. Jeg går efter 3 point, og så må vi se, hvad der sker. Men tak for interviewet, Ville. Det var så lidt.